skal vi ophære det. Bankgruppe. Bankgruppen, men vi lærer det. Spørg om den bankgruppe, altså den er... Er det en kortsigtet gruppe? Nej, det er en meget god halvand, tror jeg. Ja, den kan genbruges. Det skal være en aktionsgruppe et eller andet sted, ikke? Fordi den står jo den for den næste aktion, som er den 12. Og bagefter kan den blive opløst, og skal vi lave noget andet, eller fortsætte, alt efter hvad konsensus er. Jeg ved ikke, var det dig? Det ved jeg ikke. Jeg tror, du var før mig. Jeg vil bare sige, at som jeg ser det, så er det jo en, lige nu er det en informationssamling, hvor vi skal have noget the good and the bad, altså fordele og ulemper ved de forskellige banker. Og så tager vi og laver en begivenhed, og den begivenhed og den information kan jo sagtens genbruges. Ja. Det er jo ikke noget, vi kun gør én. Det er ikke noget, jeg synes, vi bare skal gøre én gang, og så er det færdigt den 12. Ja. Altså, er også andet på effekten af det, ikke? Så kan præcis. Vi måske blive nødt til at gøre det igen, fordi vi synes, at det var ikke nok. Til yes. F.eks. at få brændt bevågenhed til noget i det idéer lige også. Præcis, ikke? Så er det dig. Kan man ikke lade sådan en side være, når man både netop som en event her prøver at få folk til at skifte bank, men når siden bliver ved med at være der, så med mellemrum laver man samme event igen, så at sige bliver gentaget, men at der hele tiden er flere folk, der kommer med på det. Det behøver jo ikke at være en side, der bliver oprettet, og så efter en dato nedlægger vi den igen. Det er så gør at ændre datoen, så den bliver ved med at stå der. Nej, men det skal ikke være en event, du opretter. Du opretter en side. Ja. Ja. Og hvad der har... Ja, man opretter en side, og den kører bare ligesom en separat side, og der laver den gruppe de ting, og gruppen består af dem, der nu vil være med, ikke? Jamen, det er ikke et praktisk problem, fordi så bliver det sådan en side, som jo er ryger uden for, altså på nettet rent faktisk, der ryger uden for Occupy Danmarks, så skal man jo like en gruppe for at følge med i. Det er ikke noget. Skal du bare klikke på en knap, og så har du eventen, ikke? Med det samme. Når siden kan nej, det er kun, hvis du skal adde admins, at de skal være liket. Ja. Ellers så er der ikke noget problem. Folk kan sagtens gå ind og kigge, uden at trykke like. Men gør folk det? Altså, jeg mener, den måde Facebook op, vi går rent grænt, vi skal lige tage med i betragtning. Jamen, hvis der bliver postet en link ud, altså, det er jo ikke anderledes end den der underground news, jeg har lavet. Det er jo ikke anderledes. Fuldstændig. Lars, så link til de sider, der her skift bank, og link skal vi diskutere det her på nettet? Fordi ja, jeg tror sagt, det kan sagtens løses. Det er ikke noget problem. Rent praktisk løses. Ja, lige præcis. Der er ligesom en bankgruppe, der ligesom bagefter går hen og snakker om tekniske og ting og sager. Men så har vi besluttet de fleste ting, ikke? Fedt.